Han er op. Super. Jeg er død. Har I egentlig hørt de andre musikken i Summer's Rift? Det er ret fedt nu, ikke? Men hvad er Summer's Rift? Jeg har kun nået at spille to games indtil videre, så sorry, det er jeg ikke lagt mærke til. Summoner's Titties. Ah, det kan jeg godt. Jeg har kun spillet custom mode, hvor jeg er farmet som Nasus. My man. Og sådan en ny game mode. Yeah, pretty much det er farming simulator. Det er bare Bjørns fritid, det var farmet som Nasus. I can respect, man. It ain't much, but it's honest work. Det er det, Bjørn laver på sin day off. Kom her, jeg åbner League, bare siger, yeah, here we go. here we go again. Hvor kan det der meme med ham, der bare går. Oh shit, here we go again. Hey, what? Jeg har skjult nogen så meget. Har I forresten Nej. Måske? Nej. Okay. Det var ikke top out så rødt, mand. Dui dui. Jeg burde egentlig bare gå ud og dø, burde jeg ikke? Jo. Er det værd at leve? Kigger lige sådan 3 sekunder, så er vi liv igen. Så med alt det der moaning, du lavede, mistede du lige på en tøj, håber Boost. Hvordan fuck mister jeg den der? Hvad er det uld? Åh, det slår mig sådan ihjel! Holy shit, man! Jeg spiller ikke, hvad det er uld. Also Lasse, jamen, jeg almost dies. Jeg er sådan fuld liv og sådan, okay? Hvad er det, du siger, Marco? Jeg sagde, jeg spurgte, fungerer den? Marco spørger. Nej, den er i stykker. Nå, okay, det synes jeg. Hvad mener du? Du har ikke nok liv til den aktiv. Du skal have 1300 bonusliv. Nice. Hvad gør du? Du har ikke rammet din bonusservice, Pina. I'm sad. I'm very sad today. Today is a sad day. Oh! Ja, det bliver sgu ikke bedre, kan jeg se. Damn. Ramme jeg? Nej. Møder. Hit him on me, yes. It's bullying time. Yeah, predict the hill. Det er hvad der er voldsomt. Den amount of cum jeg lige lavede over mig. Huh? Der er daily penis expansion. Penis expansion. Bjørn, it's over. It's Jova, Bjørn. It's Jova. It's Jova. Your penis is no more. Forget yourself, but save me. Hey yo! What the fuck? Er det ikke sådan, den går? Jo. Hjælp! Jeg tror, det er en sang, lavet. No! Hjælp! No! I er så gode, guys. Okay, ja. Yeah. Something wrong! Ja, Mark Ulde. Jeg kan ikke. Bjørn! Nå, kom bare væk, når de synes det. Bjørn reddet deres parry, so nice. De er meget nemmere at ramme, når du slår om. Damn. This fucking guy, man. Can't deny that logic. Boys, lads. Det er tid. Nej. Tiden er over. Tiden er over, men ikke konstant. Tiden er konstant over, Lasse. Jamen, jeg kan ikke klare den. Stå, Marco! Han prøver at heal, Bjørn. Han prøver at heal. Åh, han er support nu, Bjørn! Jamen, vi kan gøre det. Nej, vi kan faktisk ikke gøre det. Vi løber. Det gav! Bare rolig. Holy shit, han healede meget, man. Damn, det var damage, ja.
RIP. Og så er jeg stået. Bang, og Lasse er væk. Marco, du havde under... great shot calling. Jeg er under... Damn, det havde du også. Oh. Jeg er under Oscar, fordi hans karakter ser trans ud. Nice. Ja, det er meget indsigt. True supporter. Jeg glæder mig til, at Smolder kommer ud, så jeg kan one-shot ham med mit Dragon Slayer Brown Skin. Det er rigtigt. Det er sådan en hidden ting, er det ikke? Jo. Okay, jeg er fanget her. Boys, jeg er der ikke. Jeg er der ikke i skibokse. Jeg føler mig som en dyr, og Marco lyder som en dyr. Vi skal ind i boks, boys! Vi skal boks! Box me up, boy! Det er godt, det har givet mig. Undskyld. Jeg tog de to andre med min ud. Bjørn! Nej, du gav dem til mig, det sagde du. Nå. Sorry. Det er ligesom det der kill, det giver du også til mig, nemlig. Gjorde det? Bro, what the fuck? Jeg husker forkert, bro. Du sagde, du ville give mig det. Jeg husker forkert. Oh my god, dude. Bro, du sagde, du ville give mig det der. Hvad mener du? Bro, jeg løg. Jeg skal da boxe. Jeg løg. Bro, what is going on? Bro, jeg løg igen, dude. Bro, hvad laver vi? Bro. Bro, hvad laver vi? Han er boxe. Jeg er død. Okay. Jeg kan ikke se noget. Nej, jeg kan ikke. Jeg kan ikke. Bro. Wait a minute. Ikke blot, ikke blot. Jeg tror ikke, jeg forstår dansk helt rigtigt. Jeg vil det her. Jeg går ind, når I går hjem. Hå? Ja, hello. I'm a man too. Jeg er Oscar. Jeg helt skyld mig selv. Så et trick, du kan gøre, når du spiller Brækkers, det er, at du kan lade være med at lock hende ind. Au. Det gjorde lidt naller, det der. Det er en af de højeste win rate champions i år. True? Ja, det har hun plejet med. Ja, det ved jeg faktisk ikke om true. Jeg har faktisk ingen idé. True? Men, eller ikke? Hun plejer med, eller? Ja, ingen idé overhovedet. Dude. Ja, look kills, eller hvad? Ja, det kan du da. Hvad er der med? Ej, jeg gik ind i en trap. Hey, hallo, mit kill. Let's go! Jeg ved ikke, om du godt kan lide traps, Lasse. Og du er gay, men altså. Wait a minute. Chillie, Lasse. Efterlod hun bare med Samira. Ja. Det var en del af planen. Du kan bare fucking komme i gang, mand. Vi kunne ikke have lykkedes, hvis vi ikke sacrificede dig, Oscar. Sacrificer mig ikke. Nogen der... Man fandt lykkedes, hvis vi så... Bjørn, jeg tror, der var noget galt med plantegninger. Ja. Jeg hører, vi er... Come on, man! Wait, this is a good day. Oh! Prøv at se Marco game, man! What? What, Marco? How did you know you could do that? Den der fucking krig, så ingen chance, man! Den forsvandt bare, det er bare... Hej ja. Jeg skal fucking bruge det, dude. For den team, bro. Det er simpelthen ikke gennem at lave det. Der er sgu en dræ. Jeg lagde. Jeg tager tag, gutter! Yeah, jeg tager cage! Og jeg dør, ja. Så kan jeg jo danse. Jeg har set mig vinde den her. Jeg har set ham tabe den. Jeg har set mig vinde den her. Jeg har faktisk witnessed ham tabe den. No! Gargans, you fat fuck! Plus one to min witness. You're not my friend. You're my brother, my friend. Boys, jeg har ult. Good old Pasha. Jeg har ult. Ja, det er godt med dig. Hey. Oh my god, det er sådan en for bare kildt til mig. Oh my god. Hvad skal du for rumpler? Jeg tror, du siger, oh my god. Det var en advarselæggende opfordring. Nå, no. Shit. Hvad er vi samlet? Bjørn er mere vigtigt at få manden ud af den, altså, fordi han er fucking god. Prøv igen, men lidt langsommere, Oscar. Ja, han er lost. Han er lost cause.
Er det fucking Octave Dad, eller hvad foregår der her? Hvad? Oscar slår hovedet så hårdt på skiferien, at han bliver normal igen. Han er med at love håb. Jeg tror desværre ikke, det jeg kan slå mig så hårdt uden at dø. Jeg spiller en gammel patch, det er okay. Ah, fair. Du er synkron. Bro, chill out. Og så er der bare Wukong, som bare soloer teamet i mellemtiden. Ja, det er ikke mit problem. Det er ikke vores problem, okay? Det er et Wukong-problem. Han er sådan en lille smule stærk. Det er et Wukong-problem. Hva? Jeg går ud og soloer ham. Et Wukong-problem. Ja. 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 Min ene fod ser sygt mærkelig ud. Kun den ene? Hallo?